Goddag. Ja, goddag. Goddag. Er det her Archibald arbejder? Ah, nej. Fransen. Archibald Fransen. Ja, Archibald Fransen. Har de også med ham at gøre? Ja, det er min mand. Nej. Ja. Nu beder jeg. Jeg hedder Inger Fransen. Ja. Goddag. Jamen, goddag, Inger. Ja, jeg har været gift med Archibald i 25 år. Nej. Og nu skulle vi have sølvbryllup. Ja. Og så sidder jeg og ser på fjernsynet en dame, der kommer og siger, at hun er gift med min mand. Ja. Jamen, herr Bisgaard, kan I forklare mig, hvordan kan sådan noget gå til? Hvordan kan han have gjort det levet det dobbeltliv i alle de år? Vi anede jo slet ikke, at han var gift. Vidste de det? Nej, han har vi aldrig hørt den lyd. Hvordan kan mænd være så onde, Bisgaard? Det er for meget for en lille kvinde som mig. Og skulle se sin mand gift med en anden. Archibald! Nej, Inger! Du må ikke gå fra mig! Nej, Inger! Du må ikke gå fra mig! Inger, jeg har sagt, du ikke må komme på arbejdet! Nej, Archibald! Jeg vil gøre alt, hvad du varmer til! Inger, ud! Jeg skal nok tage det sensuelle undertøj på! Alle de franske trusser! Og jeg skal klæde mig ud som ærlig! Og du må gerne gøre alt med min undulæng! Nej, Inger, men kom ud! Du må binde mig, og du må... Ja. Du må gøre, hvad du vil! Bare du ikke... Tag mig! Gør med mig, hvad du vil! Inger! Det er Fransens kone! Men vi har lige været her, så det er ikke så. Ja, nu er Inger stille, Bisgaard. Fransen, så skal vi have. Inger er rolig, Bisgaard. Ja, fint. Inger, kom ud! Ja! Ud! Ja! Væk, Inger! Væk! Ja. Jeg tror, at nu trænger vi alle sammen til en lille ferie.